Oliver, velkommen til Kolding IF, ny spiller her, og du kommer til efter at have været uden klub i et par måneder. Hvad skal du bruge dit ophold her til? Jo, jeg skal jo bare spille noget fodbold, og forhåbentlig hjælpe klubben med at bygge videre på den fantastiske start, den har fået her i første division. Så ja, for at spille noget bold igen, og ja, så hjælpe klubben selvfølgelig. Og spillet, det har du jo gjort en del i Superligaen faktisk også. Er det noget, du regner med bliver ekstra brugbart her i første division hos Kolding? Jamen, jeg håber da, jeg kan bidrage med noget erfaring og fra bedste række og noget niveau også. Så det regner jeg da helt sikkert med. For dem, der måske ikke lige har set dig spille så meget, vil du så prøve at sætte et par ord på, hvad du er for en spiller? Jo, jeg er angriber. Teknisk dygtig. Meget pågående, kan godt lide at være optimistisk i mit spil og gå en mod en på modstanderen, så en teknisk hurtig angriber. Nu har du været hos nogle af naboklubberne her, men jeg ved ikke, om du har fået set så meget til Kolding IF. Har du noget kendskab til klubben? Ja, det er jo nok den klub, jeg har scoret flest mål imod i min seniorkarriere. Så nu håber jeg da på lige at kunne lave et par kasser for klubben også. Så jo, jeg kender klubben udmærket. Og hvor meget glæder du dig til at komme i gang med at spille det her fodbold, du snakker om før igen? Jamen, jeg glæder mig helt vildt. Det er jo helt ens identitet, når man bare har levet af fodbold de sidste år. Så det er noget, jeg brænder for, bare at komme i gang igen. Så det glæder mig til.